Ja, der er en kæmpe betydning. Relationer i, på et fodboldhold, det kan jo både være noget taktisk og noget på banen, og så kan det også være noget uden for banen, som er vigtigt, når man omgås så meget, som man gør. På banen, det er jo relationer i forhold til, hvordan og hvorledes vi gerne vil agere på banen. Altså, det kan være et bak-kant samarbejde, det kan være et samarbejde central, og så kan det være en samarbejde som helhed, altså hele truppen. Det her med, at man arbejder i samme retning, dermed er relationer rigtig vigtige. Og uden for banen, der er det jo vigtigt, at man kan omgås med hinanden, og man kan få et smil på læben ved at, ja, at være i en anden selskab. Fordi hvis man hele tiden synes, at det er dødens pølse at bruge tid med hinanden, jamen så er det jo træls at være i, og så bliver det aldrig godt. Så det er vigtigt.